så er sommeren kommet, og tiden er inde til at skifte den gamle bil ud med en lidt frækkere model. Jeg besøger Jens Jakob Baumspieler, som er eneforhandler af denne her bil. Det er den nye Dominant BX326. Og Jens Jakob Baumspieler, hvad er det, der er specielt ved den nye bil? Ja, det er jo først og fremmest, at den kører på skældsord. Der sætter sådan en lille måler inde under rattet. Ja. Og jeg ved ikke, om du så det før, men nu er den altså helt nede på sikkert noget gammelt pis. Nå, hvad gør man så? Ja, så kan man jo fylde den op igen ved at svine bilen til. Du kan for eksempel lige prøve at se, hvis jeg nu siger, det er en forpulet af gamle møgspand. Så reagerer den allerede, kan man se. Så rykker måleren. Så rykker måleren. Så. Må jeg prøve en gang? Ja, du kan godt. Fy, slemme vogn. Du har tynde døre. Nej, jeg tror ikke, den reagerer på det. Du skal nok tale lidt hårdere til den. Ja. Hvis du nu prøver at sige, nu har du kraftedet med bare at starte dit for gamle forpule, der læs lort. Kan du sige det? Ja, det kan jeg godt. Skal jeg sige det til den? Ja, prøv. Nu har du bare start dit forpule, der gamle læs lort. Hey. Se, så kører den bare, men den skal have det på den måde der. Det er lidt hårdt. Det er meget lækker vogn egentlig, sådan, man kan se. Du skal ikke gå og sparke på dækkene, du. Hvorfor? Det er det pureste marmor. Er dækkene af marmor? Ja, det er... Kist, mand, ja. Det er derfor, det er så dyre i... Eller? Nej, det er faktisk ikke derfor. Det er, fordi jeg har ansat Daimi som luftfilter. Det koster. Hernede. Ja. Og det var et helvedes masse at få hende dernede. Jeg havde hende først på prototypen, havde jeg monteret hende. Men der sagde hun, så hun dækket for hele usynet. Sådan er Daimi jo. Så... Men en fisk, hvorfor? Har du en fisk liggende her? Ja, det er der mange, der spørger om. Men jeg har den egentlig sat på. Den hilser på folk, som vi kører forbi. Og så stiller den op til EU-valget her. For venstre. Ja. Sætter den op. God fisk. Et skifferelief af Jesus. Ja, det er... Skal vi lige have forklaring på også? Det er standardudstyr i alle Dominant BX-modeller. Det er egentlig et signal til vores forbrugere om, at når vi sender den ud til dem, så er bilen blevet konfirmeret først. Det vil sige, bilen er konfirmeret? Ja. Hvad gav den? Vi var nogle stykker, der gik sammen og gav den et stereoanlæg. Ej, lækkert. Som den er meget glad for, ja. Med gramofoner og det hele. Ja, det er der faktisk allerede i. Dejligt, så. Dejligt. Hvor lang tid har det egentlig taget at udvikle sådan en bil her? Sådan en som den der. Det har taget... Et sted imellem 10 minutter og 40 år har vi været om det. Det er så meget dumt svar. Jeg har været meget syg her på det sidste. Det tror jeg, du har. Flot bil.